Hej folkens, og velkommen til dagens video. I dag der skal jeg sammen med min svigerinde, min lillebror og min kammerat og min bonusfar til Horsens og se 10-års jubilæums nytårsshow nede ved Lange Linje. Der er 100.000 kroner værdi af fyrværkeri. Så det glæder jeg mig til. Jeg er nu kommet hjem igen. Det varede cirka 35 minutter at fyre 100.000 kroner af i fyrværkeri. Det var ret vildt. Der er sådan lidt en storytime. Da vi skulle hen til bilen igen, for at komme hjem efter de der 35 minutter, kommer der en dame ud. Og hun siger til os, jeg har ringet efter politiet, I holder i vejen, vi kan ikke komme ud med bilen. Der var masser af plads til, at hun kunne komme ud. Det var ikke engang, fordi vi holdt i vejen. Altså, der var flere, der holdt mere ulovligt, end vi gjorde. Og alligevel så ringer hun efter politiet på grund af os. Så vi sagde til hende, at vi kørte. Og så hun sådan, jamen politiet er på vej, så det håber jeg ikke. Det giver ikke rigtig nogen mening. Altså, der var reklamation ud over det hele. Flere uger i forvejen, om at der ville være det her store fyrværkerishow. Sådan 10-års jubilæum. Og der var bare ingen pladser at finde. Og så finder vi endelig en, og da vi kommer ud til bilen igen, så begynder den der kvinde der bare at sige, at hun har ringet efter politiet, og vi bare sådan, og så ringte du bare efter politiet. Vi kører nu, så ja, vi kørte, og nu er jeg så kommet hjem igen.
Hej folkens. Vi har lige været nede ved Lange Linje og se fyrværkerishow. Og nu er vi så på vej hjem igen. Så ja. Jeg håber, hvis I kunne lide videoen, at I giver et like, skriver en kommentar, også gerne abonnere. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad. Og så håber jeg, at vi ses i næste video.